spørge, hvornår han ikke har lavet ballade. Ja. Og der kan man svare aldrig. True. Ja, lortekat. Men han er sød. Hvad? Lortekat, men han er sød. Ja. Ja. Anders' kat er også en møgunge, men den er også sød. Hvorfor fanden skriver han, at jeg skal tale pænt? Kan du høre mig, eller hvad? Jeg taler også pænt. Hvad mener du? Jo, jeg gør. Hvad har jeg sagt, der ikke er pænt? Vi snakkede... Hvad har sagt, som ikke passer? Banner, og lige Vi har... Kaldte du hende der for... ikke særlig pænt. Det er en intern joke. Ja. Og jamen, så tænker jeg, at folk, der bliver krænket, de spiser en kiks, og så gør jeg ikke det igen. Oh my god. Jamen, jeg kan da ikke gøre for, at de bliver kringlet, misen. Ja. Husk nu, du må heller ikke komme gammel mere. Nej. Gammel! Du er røvgammel, mand. Din gamle. Jamen, det må man ikke. Det er meget stødende. Det må man ikke. Din gamle sæk. Wow! Jeg er en gammel stik. Bakke. Det må man ikke have på hovedet, det der. Du har hø mellem ørerne, mand. Bakke. Du skal lade være med den her. Det er dårlig stil. Og han står helt 100